Du først op, Simon. Du går venstre. Eller højre. Venstre, P. Hele vejen rundt, venstre. Er der nogen? Hvor er der? Er der nogen? Frit. Godt, Simon, du har ramt. Simon. Jamen, så skal du lige se, om der er nogen. Jeg løber forbi. Ja. Hold øje med den trap der. Har vi det hele nede? Lad os se. Sige med eller udenbart? Med eller udenbart nede under? Okay. Jeg dækker dig. Jeg stiller mig her. Ja, det er vores. Vi kommer ned fra første. Vi kommer ned fra første. Ja, jeg er bedre. Det er du, Murphy? Okay. Der er ikke noget tid. Hvad har du om?
Har det? Jeg fik to også. Jeg fik dem også. Okay, du kigger ud. Hvor kom det fra? Udenbånd! Du bliver det, P. Du bliver det. Jeg tror, det er et blot rum. Det er medbånd her. Medbånd. Uden bånd. Undskyld, uden bånd for helvede. Ja. Ah. Er du uden? Ja, vi er uden. Nej, vi er live. Hvor er det? Hvor er det den anden? Det er her. Hvor har vi den? Jamen, udtegnet. Okay. Ja, kom du fra blot rum? Hvad siger du? Kom du ind på den blå der? Vi er lige over bag døren herovre. Okay, så du skød mod os lige før måske? Nej, jeg er ikke nogen. Okay, godt nok. Så inde ved transformatorstationen. Ja, vi skal ind og have de der to gidsler. Simon! Er du med på at tage de ene gidsel? Okay, de kommer ind fra transformeren. Ja, de er inde ved transformeren. Så du om? Ja, der på siden. Nede ved det røde tegl der. Lige i hjørnet i den gang der. Simon! Transformeren! På gangen? Okay. Hvor er du henne? Samme sted? Blå der, det er vores. P. Blå der, det er vores. Hvis det er du. Hvor løber du hen? Jeg stod lige midt der. Ja. Ja, jeg dækker. Jeg dækker. P, han lever. Jeg dækker. God P. Jeg kan se det meste. Ja, jeg har gangen. Simon, blå der. Blå der. Tag blå der. Det er vores derinde, Simon. Gå ind og se, om han stadig står der i vinduet. Er du udenfor, indenfor? Hvor er han? Det er for enden af tegnet. Okay. Blå der. Vi skal ind og blå der. Vi skal ind og se, om han stadig står i gang. Udenfor herude! Lad os gå, Simon. Mæl er udenfor indenfor! Udenfor! De er udenfor indenfor. Står der nogen i blå der? De er udenfor indenfor. Udenfor i blå der? Godt. Gå ind og se, hvor de står henne. Ja, pas på! Nej, pas på! I gangen! Hey! Ja. Ja, nede for enden af tegnene. Okay? Det er så en masse gidser nu. Godt. Og har de der to. Ja. Men det der, jeg tænker, hvis det er, du går ind i blå der, så kan du kigge ind og vinduet og se, hvordan de står. Ja, så kan vi skyde dem, ikke? Ja. Er du med på det? Ja. De dækker mig. Ja. Det vil være tegnet ned på tegnene. Han står helt. Okay, ja, jeg går bare med. Ja, 2 sekunder. Det skulle jeg da gerne gøre. Se han det? Ja. Den du også dør. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Er han der stadigvæk? Nej. Der er plads. Jeg løber op ad her igen. Ja. Ja. Ej, det er løgn. Thank you.
Hvor fanden døde Simon? Jeg dækker gangen, hvis det er. Nede bag tøjlene, ude i venstre side. Hey, få Simon op. Spil slut.